Her kommer Teen Titans, en kvintet af triumferende teenage-talent. Robin, vidunderdrejning med et arsenal af gloværdige gadgets. Cyborg, blændende blanding af maskine og mand. Raven, den mystiske magiker. East Boy, det manglende led mellem menneske og dyr. Og Starfire, den hurtige, stærke krigerprinsesse fra rummet. De frygtløse fem, de kalder skurkenes skræk. De er Teen Titans. Go! Vi er i tårnet, men alt er forandret. Hellig harddisk, det er vi også. Vores hoveders proportioner passer til kroppen. Men jeg kan kun bevæge hovedet og armen. Kun øjnene og munden laver bevægelserne. Trængte Turbo, også mig. Hvorfor siger du ting som trængte Turbo, Cyborg? Jeg ved ikke. Jeg prøver at sige noget andet, men jeg kan ikke. Galopperende gigawatt. Flyvende fiberoptik. Vores fremtoning, bevægelse og tale er blevet ændret. I ser godt ud. Som ægte superhelte. Hvad har du gjort ved os, din usle lumske buks? Jeg har sat jer ind i den første Teen Titans tegnefilm. Dengang I klovne var gode. Hvis det er så godt, hvorfor kan vi så knap bevæge os? Fordi budgettet til gamle tegnefilm var så lavt, at de ikke havde penge til animationer. Det har en vis charme, ikke os? Jeg kan kun blive til et dyr, jo! Sæt os fri, eller det får konsekvenser! Ikke før I har lært at påskønne kvaliteten med klassiske tegnefilm. Nyd jeres eventyr, Titans! Jeg tror, det her bliver jeres bedste episode til dato. Freak ud! Fordømt! Vi må undslippe herfra. Jeg vil bevæge mere af kroppen. Os mig! Jeg er træt af kun at kunne dreje hovedet til siden. I hørte Control Freak. Vi slipper kun fri ved at gå på eventyr. Men hvordan ved vi, hvad eventyret er? Pludselig er Titans tårnet under angreb fra sære flyvende væsener. Teen Titans Go i dino-raket-dilemmaet. Stil ved støddæmper! Vi bliver angrebet af dinosaurer! Og jeg som troede, det ikke kunne blive værre. Bare rolig, folkens. En lammer-burnerang skal nok få de forvoksede duer ned på jorden. De er på vej mod en mystisk ø i ukendt farvand. Vi følger efter dem i T-Jet-flyveren. Og således er Teen Titans på vej mod mystisk ø for at finde robotdinosaurerne. Hey, hvem sagde det? Det er fortælleren. Han forklarer plottet for seerne. Dansende dioder. Er det ikke bare doven historiefortælling? Fortælleren blev fornærmet over kommentaren. Det er ikke doven historiefortælling. Han skaber en stemning. Nej, du er bare doven. Enhver forfatter ved, man skal lave det visende, ikke det sigende. Hvordan laver man det visende med et lille budget? Historierne vil ikke give mening, hvis jeg ikke var her til at forklare dem. Jeg er ikke problemet. Jeg har limen, der holder det sammen. Fortælleren holdt op med at forsvare sig, fordi Titans var ankommet til den mystiske ø. Nøj og halvdøj, og han er for en hovsoppe. Denne ø er sagen. Men vi mangler at finde dinosaurerne. Jeg bruger min dinosaurfinder, Birdering. Har du sådan en? Selvfølgelig. Wow. Alt er meget belejligt i denne her historie. Det er den vej. Og således ankom Titans til dinosaurernes grotte. Hvordan skulle I vide det, hvis jeg ikke sagde det? Huh? Selv tak. Vær stille, Titans. Vi må forblive usete. Titans listede stille ind i... Jeg sagde 10 stille. Undskyld. Og jeg som troede, det ikke kunne blive værre. Velkommen til jeres undergang, påtrængende personer. Du må være den endimensionelle skurk, som man aldrig hører om igen efter dette afsnit. Jeg er Dr. Otto von Death, og jeg er alt andet end endimensionel. Ser I, jeg har skabt en dinosaur her, som jeg har tænkt mig at sende ud i verden ved hjælp af min raket. Og ligesom de asteroider, som faldt og udrydde dinosaurerne, vil min dinosaur her regne over menneskeheden og udrydde den. Det bliver næppe mere endimensionelt. Klik på linket i beskrivelsen for at besøge Cartoon Networks hjemmeside.